i tunnelen. Nå, sandt lige godt lavet det der. For helvede! Okay, jeg har shorten. Jeg kommer af pladen. Du lever det lort! Nå, jamen så må jeg vel se, hvad der sker på Facebook for en gang skyld. Hvad fanden er det her? Kan det virkelig passe? Jorden går under på lørdag, det er helt sikkert. Og det er fredag i dag. Det må jo betyde, at jeg har kun en dag tilbage at leve i. Did you hear the explosion from your position? Yes, we did, as a matter of fact. Eksplosion? Så passer det jo virkelig ud af en frisk luft. Skal jeg virkelig allerede dø? Jamen, jeg er jo kun 17 år. Jeg har spildt alt for meget af min tid. Jeg må finde noget at lave. Jeg kan ikke gå i grav med så få oplevelser på samvittighed. Hvad fanden gør jeg? Hvad satan? Er du kommet udenfor igen? Har I slet ikke hørt? Jeg har kun en dag tilbage at leve i. Ja, selvfølgelig. Kun en dag tilbage. Jamen, så skal vi ud og lave noget. Ja, det har I da nok ret i, Laster. Så ud og lave noget. Skal vi ikke tage min mors bil? Og så køre en tur? Jo, vi skal fandme ud og køre, vi skal. Jeg har fandme et par bajer derhjemme. Ja, det gør vi. Ja, det skal vi sgu. Sometimes I get a good feeling. Yeah. Hvad, drenge? Skal vi ikke ud og skyde, eller? Skal vi ikke finde et sted at skyde, eller? Den er jeg fandme med på, ja. Ja, det går. Vi skal ud og skyde, vi skal. Med jagtgevær og sådan noget. Jeg skulle aldrig prøve at skyde som jagtgevær. Det bliver sgu sjovt. Drenge, jeg tror sgu den er herovre. Den er sgu herovre. Den ser fin ud. Skal vi ikke hygge os? Den er stor, mand. Hold for kæft. Er den nye, eller hvad? Helt spillet ny, tror jeg. Ja, det bliver fandme godt, det her. Ja. Nu skal vi sætte ud og skyde, drenge. Tag kraftedeme og kaste et eller andet op her, så ser jeg. Jeg skal nok kaste noget op til jer, Morten. Ja. Drenge, så kom ud nu. Der er ikke noget ud, drenge. Nu mangler du sgu da også kun én ting. Kærlighed for helvede, du skal sgu da elske. Er du nu helt sikker på det? Jo, for helvede. Jeg kender... Hun er pisse lidelig, hende her. Bare vent og se. Hende her, hun er sgu altid frisk. I kan sgu gøre det inde med mig herovre. Du har kun en halv time alligevel. Lev nu liv. Lad os komme afsted for helvede. Er du sikker? Ja, 100. Hvad fanden gør jeg? Det bliver nok min første og min sidste gang. Goddag, Brittany. Skal vi lægge os ned? Ja, det er det. Fuck. Gør jeg det her? Jeg skal virkelig prøve at være sexet. Jeg må nok hellere slukke lyset og gøre det lidt mere romantisk. To minutter!
Lort, mand. 5 sekunder tilbage. Verden, den går under. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Jeg vil egentlig ikke helt vide, hvad jeg skulle gøre mig selv. Måske kigge mig lidt i spejlet, slå tiden lidt ihjel.